Pede, hvordan er min stil som rapper? Som rapper er du rigtig aggressiv, du fokuserer rigtig meget på rim, og så bringer du rigtig meget humor med ind i det. Du slagter folk. Jeg er mere god end ham, så denne sol stod frem og gjorde sig til grin på et lille DR2-program. Så jeg kan fucking tage dig med vold, for du går fan med kold foran DR2's kamerahold. Du er super underholdende, fordi din levering er så overbevisende hver gang. Og rimteknisk, der får du det til at virke overdrevet let. Og det er samtidig rigtig hundende, fordi der er masser af folk, der ikke har styr på deres rim, når de freestyler. Jeg ved ikke, hvad der sker for dig, men Mikkel er rimelig sej. Jeg ved, at det er de kvindelige seere, der gerne vil se på mig. Så du står og battler, jo, du må ikke være rigtig klog, for du kunne ikke engang komme med i The White Rapper Show. Pede, hvad ville det ideelle emne for mig at trække være? Det ideelle emne for dig, det er noget, der ikke er nogen, der har rappet om før. Det er, når du får et eller andet helt vildt mærkeligt emne, som indonesiske påskeæg eller sådan noget i den stil. Fordi der forstår alt, du altid hives nogle helt vildt syrede småting ud af emnerne, som der ikke rigtig er nogen andre, der kan finde på. Der er du super stærk. Så når jeg kan se på dig, at når du får et eller andet helt klichéet møgemne, som Fisse eller FCK eller sådan noget, så alle de der standardlinjer, som mange andre rapper, de bare hopper på, dem holder du derfra. PDB, kan du se et pænt tegn? Og du vil ønske, du kunne blive gæst i Deadline. Du ved, jeg selv kan grine, for dit lort giver ikke mening, ligesom den ældste time. Jo, så den punchline, kan du mærke den. Og Mikkel Hjort er live på TV som Michael Bertelsen. Hvorfor vinder jeg Fight Night i år? Det gør du, fordi du lægger rigtig mange niveauer over alle de andre gøjlere derude. Og du smasker rim på rim på rim på rim på rim i hovedet på alle de der folk. Så hvor andre rappere de har enkelte sjove punchlines, som er meget umodende og platte, så har du en lind strøm hele tiden, der bare tæppebomber og bokser freestylers hoveder i små stykker. Derfor tror jeg, at du vinder. Hvis jeg bliver syg. Er det nok nu? Fordi det går da helt op i hat and glasses, det her.